Velkommen ind for her i Unibet Expert TV-studiet Liverpool Leicester. Altså de engelske mestre skal en tur til Anfield i øvrigt første hjemmekamp for Liverpool, hvor nu skal de så hjem og vise sig frem på Anfield for første gang. Det bliver specielt. Det er faktisk også sådan, at når jeg har kommenteret Manchester United Manchester City, så skynder jeg mig ned til Anfield for at se, lige at få en kamp mere med som almindelig fan. Det er jo åbningen af det ombyggede Anfield, så der er meget, der taler for en Liverpool-sejr. Jeg hører bare til dem, der nu tænker, nu må vi holde op med hele tiden at undervurdere Leicester. Hvis man kigger på Leicesters sæson, så lignede de i den første kamp at holde et mandskab, der havde fejret og brugt hele sommeren på at fejre det engelske mesterskab. De var så dårlige. Og der tænkte jeg, okay, hvad bliver det her for noget med? Allerede i kamp 2, hvor de faktisk slår Arsenal, så vinder de 2-1 i kamp 3 over Swansea, skulle de have vundet med 4 eller 5-0. Så det virker som om, at det var det her wake-up call, som de alle sammen talte om efter kampen mod Hull. Og så har vi bare at gøre med et mandskab, som i hele sidste sæson kun taber 3 kampe. Hvorfor skulle de ikke kunne tage til Anfield og hente et point? Det tror jeg, de gør. Tag hente et point. Ja, det kan godt være. Jeg hører, hvad du siger. Det er ikke sådan, man siger på moderne dansk, ikke? Liverpool har vundet 4 af de sidste 5 indbyrdes opgør på Anfield mod Leicester. Og jeg synes også, at odds 1,60, det er lige på min smertegrænse. Og så er det, jeg siger, hvorfor vil jeg så alligevel spille på en Liverpool-sejr? Jo, det vil jeg, fordi Leicester skal ud og prøve noget, som de aldrig nogensinde har prøvet før. De skal ud og spille Champions League-bold mod Klub Brugge i den efterfølgende uge. Kan det undgå at påvirke dem i en eller anden grad? Det tror jeg så ikke, at det kan. Så nu lægger jeg et forbehold ind. Jeg spiller en Liverpool-sejr, fordi jeg har statistikken på min side, og der er noget psykologisk op i Leicester-spillernes hoved. Men hvis det er odds, hvis man først ser det her klip for sent, og ser, at odds så på en Liverpool-sejr er faldet til odds 1,5 eller 1,45, så lad være, fordi så passer risikovurderingen ikke længere. Sådan. Jamen, jeg forholder mig langt væk fra et kryds, to spil i den her kamp, men jeg tror, at jeg skal på en kamp, hvor begge hold scorer, som du siger, Morten, første kamp på det nye Anfield. Der skal nok blive gang inden fra Liverpools side, og jeg synes altså også, Leicester, vi ved jo fra sidste sæson, hvor giftige de er på kontraangreb, og i det hele taget, så jeg er ret sikker på, at begge hold nok skal få scoret i den her kamp, og i øvrigt et af de tre nederlag sidste år, det var også til Liverpool, hvis man skal tage lidt vildt. På Anfield, ja, det er korrekt. I Pers retning, det var tilbage i december måned, men jeg tror, vi i hvert fald får en kamp, hvor begge hold altså kommer på tavlen.